Til at komme ind foran med proppen. Kom nu! Ja. Nu!
Buran, hadi gel, hadi gel. Buran. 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 Nej, han tager den ud fra feltet. Afsted, Alex! Alex, kom nu! Kan du sætte Tore her? Tore! Alex! Tæt eller væk! Kan være der? Hvad er det, der kommer? Hvad er det, der kommer?